ordentligt. Ej, jeg kører ikke særlig godt. Så har den der, yeah, baby. Ej, jeg kører ikke den forkerte vej. Hey allesammen, det er den Mandiel her, og velkommen til et fuldstændig random afsnit. I dag sidder jeg inde på Hypixel, og vi skal prøve et game mode, der hedder noget med kart racers. Det vil sige, at vi skal ud og køre bil, vi skal ud og køre race, og jeg er sikkert super skrald til det, men jeg er sikker på, at det nok skal blive mega sjovt. Mega sjovt! Så lad os kigge, hvordan vi kommer i gang. Lad os prøve at se en gang her. Der er en mand med nogle quests her. Right click. Så står der Turbo Kart Racer Quests and Challenges. Okay, men det kan godt være, at der er sådan nogen, men jeg vil sådan set bare køre i sådan en der. Og jeg er bare i gang. Lad os prøve at se hernede. Kan vi komme i gang? Der er play herover, så kan vi nok vælge en bane. Lad os prøve at se. Canyon, Hypixel, Jungle Rush, Olympus. Okay, jeg vil sådan set bare spille. Lad os bare prøve at tage den der. Welcome to Turbo Kart Racers! Og vi kan køre rundt lige nu. Jeg tror bare, vi hygger lige nu. Jeg ved ikke, om vi rent faktisk kører ordentligt. Ej, jeg kører ikke særlig godt. Så har den der, yeah, baby. Ej, jeg kører ikke den forkerte vej. Skal du slappe af, ven? Jeg er mega god. Kom så her. Okay, det er så ikke rigtig biler. Det er nærmest flyvende rumskib, vi er med i her. Damn. Vi er 10 ud af 12 lige nu. Så vi venter på to mere, og så skal vi bare give en gas, mand. Så skal vi bare give en gas. Vi starter om 10 sekunder. Hvor er det fedt. Woohoo! Jeg har på fornemmelsen, at det her, det skal nok gå godt. Okay, det fik jeg måske sagt for tidligt. Nu er det en helt anden map. Okay, der kan vi se position. Kom så, kør. Ja, vi er klar. Kom så, kør. Kom nu. Ja. Yeah, baby. Sådan der, jeg ved ikke om... de skærmer. Jeg kan ikke se noget. Woohoo! Okay, det her det er mega forvirrende. Lad os bare køre. Kom så her. Yeah, baby. Drej. Yeah, sådan der. Vi skal dreje den der vej. Yeah. Hvad er det for nogle ting, der er her? Hold da op. Nej. Ja, det var dårligt kørt. Kan du ikke gøre det lidt bedre sådan der? Jeg tror, jeg fik en eller anden bonus-ting eller sådan noget. Fordi der var et eller andet på min hotbar. Okay. Det er sådan lidt Mario Kart-inspireret, det her. Blablabla. Nej, vi gør det væk! Please. Sådan her. Jeg kan meget godt lide den måde, de har lavet musikken på. Fordi det er vist bare noteblocks, de har fået til at spille en eller anden melodi. Det er ret cool. Det synes jeg ret godt om. Sådan der. Vi skal den her vej. Det kan være... Jeg synes, det er mega forvirrende, hvor vi skal hen. Sådan der. Jeg er nede der. Sådan der. Vi er nummer 10 ud af 12, så det er sådan rigtig skrald lige nu. Nå ja, det er første spil. Det skal nok gå godt. Jeg kan klare den. Bare vi kommer i mål, så er det fint nok. Sådan der. Ja. Vi er nummer 8. Nej, det var ikke mig. Jeg er nummer 9. Okay. Please. Kom så. Yeah, baby. De andre der, de kan intet. Jeg synes, det er mega svært at styre. Seriøst, er der nogen af jer, derude har prøvet det her? Fordi jeg synes, det er sindssygt svært at styre. Hold da op. Kom så her. Jeg skal bare køre hurtigt, skal jeg. Jeg fik en coin. Jeg ved ikke, om den er god. Sådan der. Okay. Det var første runde. Måske skal vi køre tre runder. Sådan der. Ja, sådan der. Yeah, baby. Hvad er det, vi har? Det er snowballs. Sådan der. Nej. Det var slet ikke den vej. Sådan der. Ja. Sådan der. Please. Jeg kaster sne på jer. Sådan er væk med dig. Der var en, der lagt en bananskrald. Jeg fik ikke en ny af de der cubes. Det er ikke så godt. Vi skal helst tænke. Nej. Det er snyd, det der. Snyd. Jeg kan godt sige. Hvad får vi? Okay. Please, giv os noget godt, så vi kan nakke de andre. Den her ser vild ud. Lad os lige prøve. Jeg ved ikke, hvad den gjorde. Vi fik noget nyt i hvert fald. Hold da op. Hvad er nu det? Er det et skjold? Okay, vi tager bare et skjold på, fordi så er vi sikkert mega gode. Yeah. Det er sindssygt forvirrende. Please, lad os lige klare den. Vi er nummer 8 lige nu, så det er ikke så godt. Men det kunne være værre, vil jeg sige. Sådan der, ja. Please. Ja, okay, der var en, der sad fast derovre. Ej, det bliver man mega glad over sådan noget. Jeg gør i hvert fald. Andres ulykke, det er min lykke, åbenbart. Sådan der. Ja, sådan, El. Du kører sindssygt godt. Du er sindssygt god bilist og sådan noget, ikke? Jeg ved ikke, hvad den her gør. I hvert fald går det meget godt lige nu. Vi ligger jo nummer 5. Nummer 6. Okay, der er åbenbart nogen, der overhælder sådan. Der snyder simpelthen.
Og vi har snibbolde. Yeah, baby. Men det kræver, at vi har nogen, vi kan kaste efter. Ja, okay, lad os kaste den derop. Please, kom så, lad os ramme nogle af dem, så vi kan komme lidt videre. Please, lad os ramme ham der. Ja, jeg tror, vi ramte ham. Ej, jeg ved, nej, vi ramte ham vist ikke. Der ramte vi ham. Yeah, baby. Vi sad fast. Kom så. Please, man. Vi kører skide godt lige nu. Al, du er en fremragende bilist. Det er der mange, der siger. Alle siger det faktisk. Sådan der. Ja. Ja. Skal nok gå. Yeah, baby. En født bilist. Sorry, wrong macro, er der en, der skriver. Ja, yeah, baby. Jeg er ligeglad med din makro. Bare lad mig vinde. Så skal det nok gå. Sådan der. Ja, kom her. Vi har ikke flere til de her ting. Men vi er nummer 3 lige nu. Nej, 4 lige nu. Okay. Please, giv os noget, så vi kan slå ham der ihjel. Jeg ved ikke, om det er god. 30 seconds left. Vi finished the race. Vi blev nummer 4. Okay, jeg synes faktisk, vi gik fra en næsten sidste plads til en 4. plads. Det kan vi godt være stolt over. Lad os prøve at se her. Yeah, baby. Synes faktisk ikke, det er helt dumt. Yeah. Nice. Skal vi ikke lige prøve? Vi prøver lidt race mere. Yeah, baby. Vi prøver et race mere. Ja, det håber jeg, vi kan. Så kan vi rigtig stå heroppe og hygge, mens resten kører. Og jeg er ved at være klar til at spille. Det går op for mig, det er langt nemmere at styre sådan her. Så det skal jeg da 100% prøve. Okay. Lad os prøve at se. Jeg ved ikke, om det er den samme bane som før. Det tror jeg ikke, der. Nej, det er Hypixel Grand Prix, vi spiller lige nu. Før var det noget andet noget. Okay. Sådan her, det ser meget ud. Det er som om det er meget nemmere at spille sådan her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har tænkt på det noget før. Okay, lad os håbe, vi får noget godt. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er, jeg har fået her. Andet end det kan gå hurtigt. Kom så. Jeg ved ikke, om det var godt, det jeg fik. Det ser ikke så godt ud i hvert fald. Et af det er blevet nemmere at styre, men spørgsmålet er, om jeg så klarer mig bedre nu. Ej, hvorfor sidder jeg fast herovre? Det var fejt, det der. Så blev vi lige nummer 10 der. Nå, vi har før hivet os op fra en 11. plads til en 4. plads. Så må ikke, vi kan gøre det igen. I hvert fald klare os lidt bedre. Lad os prøve at se. Okay, det er stadig forholdsvis svært at styre sådan her. Hvad har vi fået her? Det er sådan en kanon ting, ser det ud til. Lad os prøve at se, om vi kan bruge det på nogle af de der. Kan vi ramme det der? Damn, jeg ved ikke, om jeg ramte nogen. Okay, der er en baby, han er sådan lidt MC lige nu. Jeg er sådan, jeg skal bare foran dig, eller jeg skal bare foran dig. Men nej, det tror jeg ikke, du skal. Ej, vi fik ikke nogen af de der cubes der. Nå, så må vi prøve at se, om vi lige kan overhale nogle af de her. Det ville være rigtig dejligt, hvis vi kunne det. Jeg tror stadig, vi er på første runde, faktisk. Ja, vi er stadig på første runde. Så det er super dejligt. Det skal nok gå. Jeg er optimistisk. Fik jeg ikke en cube der? Ej, heller ikke en cube der. Damn. Nå, vi er nummer 7 lige nu. Og det er lidt nemmere at køre på den her måde, synes jeg. Det fik jeg sagt for tidligt. Okay, anden runde. Lap 2. Ej, kunne vi ikke lige have fået en cube der? Jeg synes ikke, det går så godt med de cubes der. Please. Jamen altså, jeg tror, det er en sammensværgelse. Folk kan ikke lide elstyr her. Ej, rammer ikke de der cubes. Det er ikke så godt. Der var en, der blev ramt lige i face. Sådan en kæmpe tingeling der. En kæmpe gun, mand. Kæmpe køb lige face. Holy moly, mand. Damn. Nå, vi kører bare her. Virker som om, at feltet er sådan rimelig godt samlet her. Det er sådan meget sjovt. Godt. Ja, jeg ved ikke. Det var nok ikke den rigtige vej der. Det var ikke så godt. Vi har fået en cube. Vi får en cube nu. Sådan, lad os prøve at se her. Jeg ved ikke, hvad det er. Det var meget godt, det der. Så røg det lige ud. Ej, det er det værste hjørne, det der. Jeg rammer det hjørne. Jeg ramte det flere gange. Eller jeg ramte også før, hedder det. Så, ja. Jeg fik ikke så meget ud af min cube, fordi så ramte jeg så et hjørne. Det var rigtig flot, El. Dygtig, El. Vi får en cube mere. Hvad får vi? Red Missile. Missile. Sådan der ramte vi nogen der. Pisse fedt, mand. Undskyld sproget. Hey, mega fedt. Jeg er mega glad nu. Ej, der blev ramt af et eller andet. Putter jeg lige et skjold på her. Yeah, baby. Det var sådan dejligt. Ej, vi blev ramt af bananskrald. Bananskrald, no. Okay, vi er på sidste runde lige nu. Og jeg ligger nummer 4, hvilket var det, jeg lå før. På trods af, at jeg brugte en mærkelig kameravinkel. Så der er der håb for. Okay, nu rammer vi det der. Ja.
Det er så, vi kører hurtigt, de der svampe der. Ej, det var ellers nice. Kan vi ikke få nogle flere svampe? Så bliver jeg nogle af de der. Ej, vi ramte ikke cubesen. Ej, seriøst. Jeg er mega dårlig til at ramme de her cubes. Jeg er til gengæld rigtig god til at komme tæt på bananskrællerne. Men det er måske ikke lige det, vi går efter her, tænker jeg. Jeg skal selvfølgelig ikke kunne sige, at det kan godt være, at der er nogle af jer derude, der går efter det der med det var ikke så godt. Går efter at ramme bananskrællerne. Ham der, han skal bare have et... skulle skydes i hovedet med en mukken gifle, skulle han. Sådan der. Okay, ja. Please. Uden om de her bananskrællerne. Hvad? Nå, vi har fået snibbold det her. Ej, jeg ramte Jørgen igen. Hvad sker der for ham der? Hacks? Kan vi ikke lige ramme ham der? Please? Jeg synes ikke, det går så godt lige nu. Jeg rammer dig med en snibbold. Du skal flyve af helvede. No. Vi ramte et rødt missil. No, vi er helt nede på en 8. plads. Helt nede på en 8. plads. Det er en kælde. Åh, 30 sekunder tilbage. Damn. No, kom nu op. Vi skal op ad trappen. Kom nu. Please. Please. No. Damn, det går ikke så godt. Selvom det er nemmere at styre, så klarer vi det ikke så godt. Ej, vi bliver nummer 8. Ej, hvor er det skidt. Damn, vi klarede det meget bedre før. Ej, det var ikke så godt. Jeg siger bare, de snyder. Så er det. Ja, ja. Ej, nej. Ja, ja. GG, flot. Godt spillet. Og så fik jeg plus 5 karma, fordi jeg skrev GG. Hvad hvis jeg skrev DG? Altså dårlig game. Okay. Det er okay. Nå, men vi prøvede. Vi gav det et forsøg. Jeg vil runde af her og sige tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, I synes, det var sjovt at køre race, ligesom jeg synes faktisk, det var ret sjovt. Jeg skal nok lægge en IP ned i beskrivelsen, så I selv kan prøve at spille det. Jeg synes faktisk, det var ret skægt. Så ja, hvis jeg synes det, så kan I jo smide kæmpe like. Det er så dejligt at se, når I smider et like. I er også meget velkommen til at smide en lille kommentar, hvis I nu synes, at hvis I har nogle gode tips til, hvordan man kunne gøre det, eller hvad for nogle minigames, jeg ellers kunne prøve at spille. Så er I meget velkommen til at skrive ned i kommentarerne. Jeg er altid glad for at høre fra jer. Så det håber jeg, I har lyst til. Ellers vil jeg bare sige, smid et like, hvis du kunne lide det. Smid et dislike, hvis du ikke kunne lide det. Ellers håber jeg på, at vi ses næste gang. Hej hej.